Ja, velkommen til Michaels How to Do skifter sikring. Det kan nemlig godt være lidt svært. Og jeg kan godt se på det hele, at jeg har forvirret Lonnie lidt, da hun ringede og spurgte, hvad er det skiftet med sikring? Så skal I bare se her. Man skal først slukke for den. Bum. Så er det slukket. Så skal man tage fat i skuffen her. Så trykker man nedad. Så ser det klik. Og så vipper den lige op her engang. Så kan man lige se. Upti. Så hiver man den der skuffe ud. Og så kan man tage sin sikring. Så kan du se den der lille røde nede i enden der. Det er altså den, der som regel sådan kommer lidt ud, hvis det er sikringen, den er sprunget. Det kan man ikke 100% altid regne med, men som regel kan man. Det er ikke altid, den falder helt af, men den i hvert fald strider lidt ud. Og det samme gælder på dem, hvor der sidder 3 sikringer i, som vi har her. Der er det også det samme med den der ned, og så kan man tage en af gangen og trykke ned, sådan så sikringen kommer ud, ikke? Og det er faktisk meningen, at man sådan kan, hvis jeg lige kan prøve at fokusere lidt der så burde man kunne se det inde i midten, du ved, hver gang at sikringen er gået. Ja, det kan godt være lidt svært at se her. Men nu er de her jo heller ikke gået. Men det er sådan man gør, og når man skal ind igen, så er det bare trykke ned og op. Det er så lidt, kan godt være, hvor man skal trykke lidt hårdt, så, og de skal alle sammen i, før man kan ligesom tænde igen. Det er når man tænder og slukker på strømmen, det er den der. Yes, farvel igen.